Nå ja, nå alle sammen, og velkommen til endnu en mega fed video lige her på min kanal. Ja, velkommen til, venner. Vi skal spille Battleship Tycoon i Roblox. Og ja, og hvad det er helt præcis lige nøjagtigt, og så videre, I ved det? Ah, har ingen idé. Men, der står noget her. Become a owner. Det er så det, vi gør. Så nu ejer vi denne her. Battleships. Okay, er der nogen skib eller noget? Der er nul skib. Hvad har vi her? Reset Tycoon Data, det tænker jeg ikke, vi skal trykke på. Oh, jeg har HP stående deroppe, Gamer Girl, fordi jeg har set, der er noget her, der hedder en manuel dropper, ikke, venner? Og så tænker jeg, hun var herinde alligevel, så var det ligesom den, hun skulle være på. Vi har ikke penge nok. Vent lidt. Vi starter lige med at købe den der. Hej HP, fedt du kunne komme. Og lige være den, der står og trykker. Har jeg ikke købt den der? Yes. Okay, så har jeg nu købt den der. Hvad så tjener så penge nu? Dropper 2. Jeg har ikke nogen penge. Så er det. Der kom et eller andet. Hvor fanden kom det fra? Hvor kom det fra? Det skal jeg lige se. Hvor kommer det fra? Der står en helikopter HP inde midt i min dropper. Kan du få den væk? Nå, det er fair nok. Det er bare, den dropper noget, og lad os lige se, hvad har vi penge? Vi har 8 penge, okay. Men altså, jeg er ikke helt sikker på, men jeg tænker det nu med, at vi skal købe skib, og vi skal ud sejle, og vi skal skyde, og vi skal også have en helikopter i hvert fald. Fordi når HP har en helikopter, så skal vi også have en helikopter. Klart, ikke også? Men vi skal lige have penge nok til den der. Jeg ved ikke, om jeg kan gøre det hurtigt. Det tror jeg ikke, jeg kan med det her. Ups. Der er ikke andet at gøre. Vi er nødt til at vente på, at vi kan få penge. Hej HP. Vi har snart penge nok. Vi skal snart have den der, og så skal HP få lov til at stå og trykke på den. Og så tjener vi endnu flere penge, ikke også, venner? Det er det, vi gør. Og så lige straks, så kan vi købe et skib og det hele. Og det bliver super godt. Så er der andre. Ja, se. Køb det. Ja. HP. HP? Nej, du skal ikke løbe nogen sted. HP, kom nu her. Nej, jeg skal ikke genstarte noget som helst. HP, kom. Sissa, går hun lige, når hun skal til at lave noget? Hvad sker der med det? HP. Dragon. Dragon er her også. Hvor er I henne, alle jer, der skal stå i og trykke? Dragon, kom lige med mig her. Kom lige her. Dragon. Kom lige. Jeg har lige noget, skal vi... Dragon, kom lige her. Ja, se her. Du skal stå lige her. Du misforstår. Du skal ikke stå og hoppe. Du skal stå lige her og tryk. Dragon. Okay, vi kører lige den der. Skal vi se, er den elektrisk? Den er 0. Vi skal... hvor blev jeg HP? Du er lige lukket. Ja! Ja! Du... Ja! Hvor er du god, Dragon! You got it! Vi skal have den der upgrader. Den er der. Sådan der. Og så skal vi... Nej! Du skal stå her og trykke! Dragon! Hop, vi kan købe den der nu. Drop, upgrade. Vi kan købe den her. Det er det, vi gør. Vi køber den der. Og så kan vi snart... man tjener ret hurtigt penge i det her. Jeg synes, at vi har prøvet nogen på det sidste, hvor det bare tager en krig hver gang. Men prøv at se, nu kører det faktisk. Nu er der styr på det. Prøv at se, alle vores dropper, de er lige her. Sorry. De er lige her. Alle vores dropper, vi kan lige køre en tur på bolden. Vi skal opgradere sådan. Se, nu kan vi købe den her upgrader. Den skal vi også have. Bum. Så har vi upgrader mere. Det kører bare, og Dragon, han har fuldstændig styr på den knap. Er det ikke bare fantastisk? Hvorfor kan jeg ikke? Derovre, der står mine penge. Se, vi kan købe et skib nu. Yes, vi skal have et skib. Hvad skete der nu? Købte jeg ikke et skib, eller hvad? Hvad har jeg købt? Serioso? Stod der ikke køb et skib?
lad os lige se en gang. By try attack boot, by door, armor room, ladder. Hvad er det røde her? Dør jeg, når jeg går ind i det, eller hvad? Nej, okay. Sniper rifle, jetpack, assault. God dang it, der er mange ting, man kan købe her. Min 2,5 million, det var lige et stykke tid, vi skal have den der. Okay, vi går lige ned den anden, i den billige ende. Det er hernede bagved. Det er der, vi er. Vi er nået til den billige ende. Og det er også godt. Man skal starte et sted. Og det er så hernede. Hvad siger jeg? Scout boat. Okay. Og heel plast. Og hvad står der der? Military base. En stige. Upgrader. Ja. Vi vil gerne have en upgrader. Og vi kan købe flere upgrader. Lige om det er extended. Ja, okay. Det kan vi godt lige gøre. Den køber vi lige. Det er meget smart, den spørger, om jeg har lyst til at købe det. Så køber jeg ikke alt muligt, jeg ikke har lyst til at købe. Hvad er det nu, jeg gerne vil købe? Jeg gør det. Hvad er det? Upgrader. Ja tak. Vi skal jo have de, altså, og det ved vi godt. Vi skal have gang i de her først. Og når de kører konvejerne, så kan vi alt muligt andet. For så tjener vi penge. Prøv at se, jeg tror du står lidt langt med for knappen, når du skal trykke på den. Det tænker jeg bare. Se. Jeg tror det er mig, der trykker på den lige nu. Dragon. Det var ikke aftalen. Jeg ved ikke engang, hvor HP blev. Hun havde også lovet at være her og gøre det, ikke? Reset Tycoon, det tror jeg ikke, vi skal. Lad os lige se en gang. Vi kan snart købe en upgrader mere. Vi kan købe en trappe. Trappe til hvad? Oh no. Der er også ting heroppe, vi skal. I see. Vi er nødt til at have trappen. Sådan der. Men vi skal lige have den her upgrader. Hvad har jeg nu gjort? Der. Yes. Jeg har lige købt den der. Jeg har lige brugt den i mens. Hvorfor stoppede det her? Nå, okay, det var en fejl. Okay, jeg er kommet op her. Fedt. Jeg tror, jeg kunne komme op her. Det kunne jeg ikke. Skal jeg kravle med midten eller noget? Det var det, vi skulle. Vi skulle bare kravle i midten. Hvad har vi så her? Railings? Ja tak. Conveyor? Heroppe? Ja tak. Det er der, vi starter. Drops? Yes, sir. Kom frisk. Lad os lige se her. Hvad har vi så? Vi har også en dropper der. Den tager vi også lige. Ja tak. Og hvad har vi? Big drop? Yes, sir. Kom frisk. Big... Altså, jeg har lige købt en big drop, men nu kan vi købe en big drop mere. Det er det, vi gør. Sådan der. Nu er der helt sikkert... Hold da op, det var nogle store kasser, dem der. Wow. Hvor kom de ud? Når de kommer ud herover, nej, hvad? Nej, de store kasser kommer ud, de små huller, de små kasser kommer ud, de store huller. Det giver god mening. Det er perfekt. Det er sådan, det skal være. Så er der command room, cannons, turrets, rating, så vi ikke falder ned. Ja, den tager vi lige, ikke? Fordi jeg falder ned. Det ved vi alle sammen godt. Og så er der noget mere, jeg kan løbe sygt hurtigt. Kunne jeg se. Turrets, helikopter, yes sir. Det går faktisk ret hurtigt, det her med at lave penge, synes jeg. Og det kan jeg godt lide, fordi... Ellers så synes jeg nogle gange, så kan tingene bare tage så lang tid, ikke? Whoop, kan vi tage turen ned? Det kunne vi i hvert fald. Så er vi totalt opgraderet. Whoop. Hvis helikopter er det der? Er det HP, der er kommet? Der er HP jo! Hvor er du god! Det er derfor, vi har så mange penge. Det er derfor, går det så stærkt, fordi hun står og trykker på den der. Tak skal du have, HP. Det er jeg rigtig, rigtig glad for. Det er super pænt af dig. Hvad skal vi købe først, og hvad skal vi købe sidst? I don't know. Skal vi bygge basen? Jeg tror ikke, der er flere drops. Attack boat. Scout boat. Der er mange ting. Jeg ved ikke, hvad jeg skal købe først. Lad os gå... vi går op ovenpå. Jeg har lige besluttet mig for, at vi går op ovenpå. Det her op, ja. Vi starter lige herop, så kører vi lige alle de her ting. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge det hele til. Men vi finder ud af det.
Og den er fed, den der. Kan jeg sidde den? Ja. Yeah. Kan jeg skyde? F. Det kan være, at vi lige skal dreje den et andet sted hen, fordi så skyder vi ind i os selv. Men lidt, der er en helikopter her. Hvor kan vi skyde hende ned? Har jeg ramt? Nej. Den skyder der ikke noget. Hvorfor skyder den ikke? Den er gået i stykker, den der. Den skal til reparation. Hvad er det der? Hvad er det? Har jeg koden til at skyde? Hvad? Wow, wow. Det er et skib, venner. Se nu, det er jo et skib. Hvad er det, jeg ikke forstår? Som mine børn ville have sagt til mig. Hvad er det, du ikke forstår, far? Det er jo et skib. Er der kommet en dropper herinde, eller? Kan jeg købe den? Ah, fedt. Jeg tror, det er en lille smule buggy. Den har vi ikke gjort til. Lad os se her. Der er jo en dropper mere, venner. Den skal vi have. Upgrader. Ja, tak. Thank you. There we go. Upgrader igen. Ja, tak. Det kan vi rigtig godt lide. Og hvad kan vi så... Ja, det er en dropper. Den skal vi helt klart have. Det kunne være, at jeg skulle bygge dropperen, før jeg byggede upgraderen. Men byg nu, vi har penge nok lige nu. Som sådan. Ish. Okay, there we go. Lad os lige se en gang. Hvad har vi? Nå, der er mange dropper nu. Wow, så tjener vi mange flere penge. Det er godt. Undskyld. Vi skal lige have en upgrader her, kan jeg se. Og så skal vi have en upgrader her. Ja, og en upgrader her. There we go. Upgrader her. Og der og der. Og ja tak. Og der er en her. Hvor mange penge har vi efterhånden? Jeg har ikke så mange penge tilbage lige nu, vel? Jeg har købt alt muligt godt. Der er mange upgrader. Men vi er lidt low på cash lige nu. Lige nu. Det går nok rimelig hurtigt. Så er vi op igen. Jeg har også købt mange ting lige nu. Men nu kan jeg godt se, at det er et skib. Jeg ser det. Kan man så komme højere op endnu, eller hvad? Det ved vi ikke. Jeg gør i hvert fald ikke. Se, der er masser af ting nedenunder, vi skal have købt. Vi ikke har købt endnu. Hvorfor er der hul der? Okay, vi skal lige have de her upgrader, før vi skal have noget andet. Whoop, du kører lige den der. Og så kører lige den der, det kan vi godt. Der. Sådan der. Så mangler vi lige penge til den der upgrader, vi har lige her. Skal vi lige have... De ser meget godt ud, de her. Hvis I spørger mig, jeg synes, det ser meget pænt ud. Hvad er det? Billetter, eller hvad? Nå, det er Roblox-billetter. Finder. Jeg ved godt, at jeg ikke har penge nok. Jeg kommer bare til at gå på den. Hvor er undskyld spil? Vi er lige ved at have den. Vi er lige ved at være... Lige straks. Vi har den nu. Køb den. Bare køb. Sådan der. Super. Hvad sker? Hvad laver I? Hvad betyder det der egentlig? Jeg kunne godt tænke mig vildt meget, den her, den ligesom virkede. Hvem skyder? Jeg kan altså ikke skyde med den her. Hvorfor kan jeg ikke det? Er det dig, HP, der skyder? Hvorfor? Okay, nu virker den. Nu kan den skyde. Kan jeg også dreje den, eller hvad? Jeg skyder hul i mit eget skib. Hvordan styrer man den her, venner? I don't know. Hvordan overtaler jeg den her til at skyde? Der står, at jeg skal trykke på F, ikke også? Og det er det, jeg så ligesom sidder og spammer lige nu. Okay, I don't know.
Det virker, den er bare stykkerne den der. Og det, jeg faldt ned. Det var ikke min vilje. Op igen. Jeg er jo ikke færdig heroppe endnu, vel? Og jeg bliver bange af de der lyde. Kan ikke lade være med det. Jeg skal ikke skyde efter mig, jeg har ikke gjort noget. Hvad sker der herhen? Vi må se, hvad der sker. Turret! Køb den! Ja. Og køb den der. Ved I hvad vi gør? Vi gør bare sådan her. Jeg har set lyset, fordi så skal jeg jo ikke bruge så meget tid på det. Prøv at se, det her er smart, det her. Nu løber vi bare hen over dem alle sammen. Er det en trappe op, den her? En trappe op. Okay, den kunne jeg så ikke lige bruge til så meget. Ned igen. Hvad har jeg ellers? Jeg mangler en masse hænder. Nu kører vi bare alt muligt på én gang lige om et øjeblik. Så bare så. Gør lige sådan her. Nu har jeg nok ikke flere penge. Jo. Okay. Det er smart det her. Samt lidt så kan vi løbe en tur hen over skibet, så kan vi se alt det vi har købt. Vi har købt alt muligt nu. Lad os lige se en gang. Der. Og der. Og der. Vi gør det bare en gang til. Det er smart det her. Køb lige den der stige her, jeg skal se hvor jeg kan komme hen. Sådan der. Yeah, mand, hvor er det smart det her. Hvad er det her? Hold da op, der er meget jeg kan købe, mand. Wow. Det er godt man tjener pengene hurtigt her, det vil jeg lige have lov at sige. Køb lige stigen der, vi skal se hvor. Nu kan vi også lige komme op og se, det var det hul jeg faldt ned igennem til før. Se, vi har fået helikopter. Vi har fået flere tourists, der ikke virker. Det er bare perfekt. Det kan vi rigtig godt lide. Dem bliver vi glade for. Det er helt sikkert, fordi de virker her godt. Ja, noget. Hvad har vi her? Pas på, du ikke falder ned i hullet. Pas. Har vi købt noget her? Køb lige den der, ikke? Det gjorde vi ikke. Lad os lige se en gang. Hvad har vi så ikke købt? Der er mange hernede. Hvad koster de? Vi har ikke råd til dem endnu, venner. Vi har ikke råd til dem her endnu. Det har vi lige om lidt, og så kører vi dem alle sammen lige om et øjeblik. Okay? Super. Vi ses lige om 2-3 minutter, når vi har penge nok. Så er jeg tilbage. Prøv at se, nu har vi skaffet 85.000. Nu må vi simpelthen have penge nok til at købe hele våbenlaget ned. Nu skal jeg bare lige huske, hvor det er henne af, for det har jeg glemt alt om. Jeg stod lige stille nemlig. Lad os sige en gang. Den var dernede med os. Military base, den venter vi lige med, synes jeg. Vi går ind, og så tager vi hele våbenlaget på én gang. Det tror jeg nemlig godt, vi kan. Så ser vi, hvad vi køber bagefter. Det er sådan, man gør nogle. Den havde vi i hvert fald ikke råd. Også 250. Vi kører det meste af våbenlaget. Lige på én gang, ikke? Lad os lige se en gang. Så kigger vi lige herover. Bup, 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 og bup. Så kom der flere, vi ikke har købt. Lad os lige se. Har jeg fået den der? Har han på træerne? Ja. HP, jeg skal vise dig noget. Hvor er du hen? HP. Hvordan kommer jeg op? Jeg skal se, om hun er heroppe. HP! Hvor er hun egentlig henne af, venner? Når man lige skal bruge hende. Tænker man så, ikke? HP! Hvor? Jeg vil prøve min nye gevær. Nej, ikke hop op. Siger hun skulle stå lige her, jo. Hvorfor? Den kan godt blive lidt svær. Der er hun! Hun er der! Den skyder baglæns. Nej. Clear HP. Jeg skal lige prøve den her. Du skal ikke stikke af. Hvorfor stikker du af? Der er ikke noget at løbe fra. Hvad? Det var ikke i orden det der. Okay. That's it. HP. Hold on. Done. Hvorfor virker det ikke?
Okay, Kia, Kia. Han fik sig af. Jeg kan ikke ramme jo. Så står du stille. Au! Du rammer lidt bedre end jeg gør. Okay. Nej, du skal... Jeg vil jo bare prøve, altså. Kan du forstå en spøj, eller hvad? Okay, vi løber lige lidt. Vi skal... Det... Jeg kan ikke komme væk. Fordi hun er åbenbart svær, og hun er langt bedre til at bruge det, end jeg er. Hun er ikke bange for at bruge det. Hun siger sådan. Okay. Løb. Vi skal... Hvad nu det der op? Bare et drop. Hvor... Er der flere etager? Hvordan kommer jeg derop? Hvordan kommer jeg derop? Hænder. Jeg troede, jeg var færdig. Ja. Det er ikke der. Det vidste jeg godt, det ikke var. Hvorfor? Hvor kan jeg købe en trappe mere henne? Hvad har jeg ikke set? Som jeg nok burde have set. Hvordan kommer jeg derop? Kan jeg kravle her? Nej, nul. Okay. Hvordan kommer jeg derop? Hvordan? Jeg vil derop jo. Det kan alle jo godt forstå, at jeg gerne vil. Og hvordan gør jeg så det? Hvad er det ikke? Hvor kan jeg købe en stige henne? Bare et dropper. Ja, jeg vil rigtig gerne købe den dropper. Men jeg mangler en stige. Er det noget, jeg skal købe herinde? Rifle 5000. Det er i hvert fald ikke en stige. Hvad er det her? Det er den der minigun. Nej, jeg har ikke penge nok. I know. Okay, nu har jeg en pistol. Kan den skyde fremad og ikke bagud? Den kan i hvert fald larme rimelig godt. Ja, jeg rammer ikke særlig godt med de her våben. Der er ikke noget at være bange for. Hvad er det her? Er det herinde, der er en stige? Nej. Det er det ikke. Hvor er der en stige, venner? Stige? Stige til første sag. Det er heller ikke her, jo. Fordi det var her, var lige før. Det forstår jeg altså ikke lige. Det forstår jeg nul og niks af. Hvordan kommer jeg derop? Altså, der er ting, jeg kan købe derop, jeg kan ikke komme derop. Er det fordi, jeg skal købe alle de andre prikker først, og så kan jeg komme derop? Men jeg har ikke penge til alle de andre prikker, jo. Det er jo snyd. Det kan alle se, så vinder alle andre over mig. Jeg vil bare gerne derop. Kan jeg hoppe derop? Nej, det kan jeg ikke. Kan jeg kravle op ad den her? Kan jeg da ikke. Det er tarveligt. Hvorfor kan alle... Kan jeg komme den her vej? Nej, der ryger jeg bare ned. Hvordan kommer jeg derop? Jeg vil også derop at være. Mig også. Nej, hvad så? Jo, jeg vil også. Mig også. Ej, jeg gider ikke dig, for du virker ikke alligevel. Jeg vil have de der dropper, der er deroppe. Og jeg ved ikke, hvordan kommer derop, venner. Det er ikke fair. Men er det en trap, det her? Eller var det sådan et eller andet anderledes? Ej, du skal skise mig ikke skyde på mig, du. Og sejler den her skib? Sejler den skib, hva'? Sejler skibet? Det gør det ikke. Det ligger bare stille. Fair nok. Hvordan kommer jeg derop? Ærligt og redeligt. Jeg vil gerne derop. Okay, ned igen. Køb lige den der. Nu prøver vi lige at købe den her. Den er ret dyr. Der. Teleporters. Ja. Det vil vi gerne have. Hvor kan jeg så teleportere mig derop? Hvor er jeg nu hen? Hvad er det her? Åh nej, der er mere, jeg kan købe her. Wow. Hvor er mit skib så henne? Nu er jeg gået i land, jeg er ikke sømand mere.
Ah, der ligger lige der. Okay. Fair. Hvad har vi herovre? Sniper Tower. Wow. Det er en stor, stor, stor tycoon. Hvad er det her? Tycoon der. Wow. Turret. Køb det. Ja, køb den. Det koster 20. Ah, det er en af de der skrald, der ikke virker. Med. Crap. Spilder penge. Hvad har vi herover? Special web laboratory. Kan I lave en trap til mig, så hvis jeg køber et laboratorium? Kan I det? Kan I lave en trap? Jeg vil gerne højere op på, hvad er det her? Det er en flot udsigt. Og en lille salgstrap. Hvad er det her? Submarine. Det har vi ikke råd til. Hvordan, undskyld, hvordan kommer jeg tilbage? Oh. Hov, det er herover, laboratoriet. Jeg skal bruge en stige, så jeg kan komme op på første sal på mit skib. Alene herover. Okay, der kan jeg også købe en konvær. Hvad er det her? Hold da op, mand. Wow, vi skal bruge mange penge her, venner. Har I også regnet det ud? For det har jeg lige regnet ud, men det tog ikke så længe for mig at finde ud af. Hold da op, det er stort der. Det er meget godt lavet. Gud, altså det har taget lang tid at sidde og lave, tænker jeg. Hold da. Hey, kan du komme væk med din F-16 flyver fra mit skib? Nå, venner. Ved I hvad? Altså. Hvad er det her? Rød, grøn, rød. Hvad betyder det? Hvad? Har jeg fået sådan, så jeg kan få en stige, så jeg kan komme højere op nu? Et eller andet sted. Jeg har ikke fået nogen stiger. Hvorfor kan jeg ikke komme derop? Nå venner, så afsnittet ikke bliver alt for langt, ikke også venner? Så må vi lede efter stiger næste gang, og vi får prøvet nogle af tingene her. Hvis I har lyst til at se mere, så husk at smide like nu. Jeg håber, I har nyt afsnittet. Jeg vil rigtig gerne lave mere, så jeg optager lige lidt mere til jer. Og hvis I får lyst til at se endnu mere, så siger I bare til. Ved at trykke på like-knappen, og til sidst igen, så må jeg da rigtig godt du. Pas godt på hinanden. Hey, hey, og der kommer Rasmus 12. Vi ses. Hey.